Alle sammen, velkommen til endnu et afsnit Uncharted. Det Lost Legacy. Jeg skulle til at sige Uncharted 4 igen. Det er ikke så godt. Velkommen til, vi skal spille videre, hvor vi slap, og det er så her på det her tag. Her kan vi tage et billede. Tag et billede af Asav. Jeg tænker, at det han hedder ham, den onde. Nå, vi skal videre. Hold øje. Det er ikke så godt. Hvad skal vi? Det er her vi kom fra, så jeg tænker ikke vi skal den vej. Jeg tænker vi skal videre her. Måske ender den dør der er lige her. Der er en trap. Der er en stige. Op, sådan der. Come on. I'll give you a boost up. Kom nu. Løfter jeg dig lige. There you go. Thank you. Det er meget smart, at der altid er sådan nogle stiger der. Ui. Jeg troede lige, jeg skulle dø. Okay, det kan godt være, at jeg dør nu. Ja, det gør jeg ikke. Det var tæt på. Og der er nogle skilte her. Jeg tænker, vi skal derovre. Ui. Op her. Really? Really? Måske røret. Der er tager. Hvad hedder det? Nedløbsrøret. Ish. Så langt op, som jeg kan komme. Jeg klatrer her. Altså, det er meget fedt, der er stadig strøm i den her del af, byen. No. Ui, op. Jeg er lige kravlet op. Tak. Nej. Sådan. Lige en til at gøre, som jeg vil have. Det ender med, at hun falder ned. Den knækker, når Nadine hun hopper herop. Se. Kom så. Nej, dog ikke. Lad os være syret. Så er spillet slut, hun døde. Come on. This way. You realize we're moving away from a soft stand. Yeah, we're taking the long way. Nasty boy, you're always late. Okay, det er man selvfølgelig sige. Nogle gange er det måske bare meget godt at tage den lange vej, så man ikke bliver opdaget. Men det har hun nok ikke lige fundet ud af. Jeg føler sådan rimelig meget med dem, når de hopper rundt på de her skilte. Så er bare, man er virkelig bange for at dø. Det er fedt. Lige ned til højre også. Where to now? Up? Vi skal lige have den der først. En lille lighter. Er det heroppe vi skal? Ish. Jeg er sikker på, at man er i hvert fald ned så tit. Det er meningen. Jeg synes, de har gjort det. Det gør de virkelig godt, det de gjorde i alle spil. Alle spillene indtil videre. That's where we need to be. But not getting through here without a blowtorch. So, now we improvise. Så vi kravler videre på skælden. Skal vi højere? Sit tight. Hvad skal vi her? Der. Nemt med at finde stederne, som ikke falder ned ad dør, som jeg har en tendens til i de her spil. Det værste bliver, når vi skal til at skyde, fordi det er jeg bare så dårlig til. Det bliver godt. Det er da i hvert fald den lange vej, det må jeg da give hende. Hvad skal vi så her? Og heroppe måske? Hvad laver du? Op. Så. Op. Okay, ja. Det er en mærkelig måde at hoppe rundt på. Så her måske. Nej. Hvor skal vi så hen?
skal bare sådan stille den her på kanten, og så... Nå, hun skal have den. Okay. Værsgo. Ja. Det var lige præcis det, der ville have, der skete jo. Sorry about that. How about we avoid crates from now on? Okay, good deal. Hey, okay. Det kan jeg stadig. Det gør det. Det gør det sgu da nemmere. Kom nu. Swing. Det bliver ikke tur at klatre på det her. Hey, en lille skat. Sådan. Og Lea lister rundt, men det gør hun ikke. Ingenting. Det er ret stille. Og stille. Så op her. Død. One less problem. Er vi kun 99? På, at man ikke lige falder ned her, eller bliver opdaget. Det plejer at ske for Nathan Drake, så hvorfor skulle det ikke også ske for Chloe? Vi skal bare ind her. Men hvad er det, vi går efter, fordi... Der er jo et eller andet rebellion-ting her, vi skal selvfølgelig passe på. Ej, hvor er det fedt lavet, det der glas og sådan noget. Det har man sgu ikke tid til. Åh, han har samlet mange. Han har godt nok samlet mange ting. Yes. Det er vildt. Oh, horrible. Lots of curious cats here. Speaking of. Good point. It doesn't bother you. Jeg har fornemmelsen, at det er nu, at vi møder ham, og så det er der vores kamp, den starter. Destroyer and Transformer. Det var ikke den, jeg skulle bruge i hvert fald. Salah and the Tiger. Maybe he's closer than I thought. En stok. Og en lille skat til mig. Casual treasure hunter. Det er fordi jeg er så god. Hvad så til mig, så får vi nok ikke flere trofæer end det på treasure. Meget sejt, at man kan gå sådan. Det havde jeg faktisk ikke lige tænkt over. Hvis jeg holder sigte ind, og så går sådan her. Virkelig god stemning i det her spil. Any luck? Not yet. You? No. Hvad har vi her? Ivory trader too. Asshole. Asshole. Men... hvad har vi her? I'll just borrow this.
Fraser. Mm-hmm. Come here. That looks promising. Mm. It's locked. Not for long. Med lockpick den der så, uden hun smadrer den. Western Ghats, Wessalar territory. Shit. No, it's all right. Nothing we didn't already know. Så jeg holder tungen lige i munden, det er ikke fordi det her det er mega svært. Der, nej. Så. Hvem er der i den? Det kunne have gået galt. Det er det hele til det hele. Der var den. It's time to go. Det var det, jeg sagde. Nu møder vi ham. Nadine Ross. What a pleasant surprise. Han virker allerede syg. This tiger's got claws. A sov. Oh, all these years. And you haven't aged a day. You're too kind. Are you looking for work? I hear that Shoreline's under new management. Temporary setback. Nothing I can't handle. Of course, of course. Pity though. My men and I could use someone of your caliber. Why are you here? I mean, this isn't your area of expertise. It is a nice collection, I must say. Chloe Fraser, collector of antiquities. A thief? You're working for a thief. Sir, we have a situation. What? I'll be right there. The disc. Oh, right, about that. At first, I mistook you for just an average rebel. But you have managed to find the Hoysalar Empire. That's not bad. Their greatest treasure, the Task of Ganesh. Now that's not an easy find. What are you doing? 3 Persian invasions. 3 separate wars, and all these years later, no one has found it. We're close. You're lost. And the only chance you have of even narrowing down its location is to find someone who can help you. Only Nathan Drake. This artifact. Someone with an extensive knowledge of Hoysalar society. Exactly. Mm. An expert in their culture and history. My rates are reasonable. A parasite who exploits our struggle in order to fatten her pockets. So that's a no. Felt like a no. You've got balls. I like that. But I don't need any more so-called experts. Shoot them. Throw their bodies in the river. No need. We'll throw ourselves out. After them! Oi! Jeg vil gerne med. Jeg vil meget gerne med. That escalated quickly. Meget, meget hurtigt. Den vej skal vi, den her vej, måske. It's this way. Jeg har fornemmelsen, at jeg meget snart dør, hvis jeg ikke kommer. Sådan, lige lidt i skjul. Det værste er, at de kender jo stedet. Ja. Den havde jeg næsten regnet ud, at vi skulle falde her. Massive but effective. You were going to sell me out, weren't you? It's called improvisation.
God, who's being unprofessional now? What the hell is that supposed to mean? It means you let Asav get the jump on us. I'm starting to wonder whether you're worth the 50%. I knew it. You were going to give me up. Because the Limbid can't change his spots. You know nothing about me. Fair warning. Last person who betrayed me wound up dead. There's a river. Yeah? And your guy better be there. Shit! Yeah, well, time to go! Come on! Right behind you! Always time to go. She can't sit there. Jeg står stille i for lang tid. Men sjovt. Jeg så bare trykker kryds. Shit. Det er tæt på. Ja, det er næsten. Jump kick. Jeg skal videre. Ja, det er fint. Vi kommer derop. Det er altså lige spændende nok, det her. Der kunne jeg lige have været død der. Jeg skal den der vej over. Og hun kom en anden vej her. Super. Jeg får vågen højere end mig. Snid. Hun må have jump boost. hvad skal vi her? Den her vej? Nej, det skulle vi nok ikke. Om jeg landede der. Shit. Over her. Jeg har ingen idé om, hvad det var for et sted, men skulle Nadine have en eller anden kontakt eller noget, som vi kunne følges med? Druk nu. Men det var simpelthen det for det her afsnit af Uncharted The Lost Legacy. Jeg håber virkelig, at jeg kunne se lydbilledet. Jeg håber virkelig, at jeg kunne slet ikke sige det. Det blev det for det her afsnit af Uncharted The Lost Legacy. Jeg håber, I har kunne lide at se med. Hvis I kunne det, så må I rigtig gerne stikke den her video like og subscribe, hvis I ikke har gjort det nu, så I kan se mere Uncharted The Lost Legacy og hvad jeg ellers laver på min kanal. Og så er det bare helt fantastisk, til vi ses igen næste gang.